Hvad med at spille en koncert sammen med Peter Bis og Smuld? Jo. Skide god dag. Helt så godt, mand. Ja. Det er fandme... Så gør vi det sgu da. Skal vi det godt så? Gør det. Gør det. Skål. Helt sikkert. Skål! Skål! Yes! Sådan det. Hvor skulle det være? Hvad med at det var de, jeg ved Smuld lige fra København og Odense, der bor, Så er vi der. det er der også. Så vi bare 10 koncerter, 3 koncerter, 3 byer. Okay, Mads. Okay, det gør det.